Jeg hedder Ellen, og jeg er 22 år gammel, og jeg læser maskinkonstruktion på Aalborg Universitet Esbjerg. Jeg er opvokset i Græstebro, som ligger tæt på Ribe, og så gik jeg på Ribe Katedralskole. Og efter det der, ville jeg gerne have et sabbatår, så arbejdede jeg nede ved Mærsk i et år, og der arbejdede jeg ligesom sammen med mange ingeniører, og jeg synes egentlig, at industrien dernede og alt arbejdet dernede, synes det var en rigtig spændende branche, og så kiggede jeg på, hvad de havde forskellige ingeniørmuligheder her i Esbjerg. Så valgte jeg at læse maskinkonstruktion. Jeg valgte at læse maskinkonstruktion, fordi jeg godt lide at læse fysik, og jeg kan godt lide matematik, og jeg kan rigtig godt lide, at man får lov til at løse rigtige problemer. Maskinkonstruktion, det er en uddannelse, hvor man lærer egentlig bare at løse problemer. Vi lærer at få udleveret et problem, og så på en eller anden måde udarbejde en maskine eller optimere en maskine, således at man kan løse problemet på den bedst mulige måde. Så lærer vi selvfølgelig at designe maskiner, og vi lærer at tegne i 3D. Jeg går til noget moderne dans. Moderne dans, det er bare, hvor man danser og udtrykker musikken og musikken selv. Det er egentlig bare, hvor man laver de bevægelser, man synes passer til musikken og rytmen. Og det må gerne se skørt ud, det må gerne se dumt ud. Man må gerne ligne et dyr, der hopper rundt, og man må gerne være yndefuld. Det er egentlig lidt af det hele. Det er bare en måde at udtrykke sig på. Det er egentlig en kunstform. Jeg tror helt sikkert, at gruppearbejde, det gavner rigtig meget, når man skal ud og arbejde. Fordi der er jo ikke nogen steder, hvor du kommer til at sidde og arbejde selv. Man arbejder altid i teams i et firma, og det lærer vi virkelig herude. Jeg synes, man skal læse maskinkonstruktion, hvis man er interesseret i at regne og i at løse problemer på en meget kreativ måde, hvor man egentlig har meget frie tøjler i forhold til, hvordan man udarbejder de forskellige ting.